Hvem har stjålet det glimt af vej? Dine øjne, hvem har slukket for lyset og tændt din alarm? Hvem er løbet med nøglen til dit hjertekammer? Skal jeg sparke døren ind? Er der et årligt eftersyn for et hoved fuld af fravær og et hjerte fyldt med vejen ned? Hvem har stjålet det glimt af vej? Dine øjne, hvem har stukket for lyset og tændt din alarm? Hvem er løbet med nøglen til dit hjertekammer? Var det noget, du gav ham lov til? Og kom han som den lune sommervind? Blev I hængende i natten, ligesom barn hænger sammen med sin dreng? Hvem har stjålet det glimt af vej? Dine øjne, hvem har slukket for lyset og tændt din alarm? Hvem er løbet med nøglen til din hjertekammer? Skal jeg sparke døren ind? Hvem var den tydelige kunstner? Hvem var det David Copperfield? Med et fikst forsvindingsnummer og en helt igennem kedelig karakter. Can you spark it up?